Willst du irgendwie gegrissen? Nee, halt oder Ruppe. Yes! Yes! Hallo zusammen und willkommen zurück zu meinem Kanal. So, heute ist der erste Film ausgeholt. Yeah, wir sind zurück. Kæft, wie lange sind wir her på Spiel zum Mondkanal. Det er dejligt at være tilbage. Det er sådan 3 videos ude. Er det det? Ja. Men i dag, der skal vi simpelthen lave Would you... Nå, jeg tror, vi skulle sige det så. I dag, der skal vi simpelthen lave Would you rather? I dag skal vi simpelthen lave en Would you rather? I dag skal vi simpelthen lave en Would you rather? Det er simpelthen part 4, 5. Hvor mange har vi lavet? Yeah. En af dem blev slettet, fordi at det er åbenbart imod YouTubes regler at lave sjove videoer. I dag der gør vi det bare igen. I skal gøre det her derhjemme. Det kan være lidt ulækkert og lidt farligt og sådan noget. Som traditionelt set har vi en skål med en masse would you rather sige. Der er simpelthen en masse her. Ej, mus! Mus. Og så trækker vi to. Læs om højt, og så må vælge en af dem, man skal gøre. Og en video her på starten her, kan vi så ikke se, om vi rammer 12.000 likes på den video! 12.000 likes! Woo! Så vi er der, der kommer en pakke 28 af would you rather med Oscar Josefine. Ja. Og til sidste video vil der simpelthen være et lille haul, hvor I kan se nogle ting, jeg har fået. Og det er nogle super lækre ting, så husk at se med til slut. Hvem ja. Starter? Det er jo stenslags papir. Ja, og det er stenslags papir. På nu. Nej, hold nu kæft. På nu. Det er min video, det her. Stenslags papir nu. Ja, du taber jo på den der måde der. Det er klart, altså, når jeg kommer fra Fyn af og lærer det på den gode måde. Så jeg bestemmer, hvem der starter i princippet. Jamen, det, ja. Okay, jeg siger, at jeg selv starter. Så er der større chance, for jeg trækker nogle af de dårlige. Okay, men jeg trækker to. Og den første, den lyder. Ha' en... Stærning. Nå, okay. Ha' en isterning i munden, indtil det er min tur igen. Okay. Isterning er jo kolde, så man kan jo ske at få frysninger i munden. Ja, det er jo. Spis noget fra skraldespanden. Ja. Føj for satan. Og jeg har kigget i vores skraldespand, og der er ikke noget, man kan spise dernede. Så jeg tager en isterning. Tager du isterning? Ja, jeg er en pussy, jeg tager en isterning. Skal jeg gå ud og hente en til dig? Hente en til mig. Tag en lille en. Imens Josefine henter en isterning, så kan jeg fortælle, noget der skete for mig i dag. Jeg vil nu handle med min lille prut, og så så jeg mig en anden lille nus. Og så sparkede jeg til den, og så var den sådan, det skal du ikke gøre ved mig. Og så sagde jeg til den, nej, det må du ikke gøre ved dig. Og så sagde du vil ikke prut på mig, og så sagde nej. Men det gør jeg fandme alligevel, den lille mus. Og så... Hej, mus. Hej, mus. Så har vi hentet en isterning her. Skal jeg putte den i munden på dig? Ja, så putter jeg den i munden på dig senere. Det gør du fandme ikke. Okay, så er det mig. Ej, hvor er det koldt. Skal vi gøre det langsomt, jo? Nej. Ej, hvor er det koldt. Ej, hvor er det koldt. Okay, et her. Skal vi lige lade være med at larme sådan? Ja. Tag en isterning i bukserne. Det skal du. Eller, hvor er det spændende, hva'? Ej, hvor er det koldt. Tag en spiseske olie. Og det begynder at smelte. Ja, det er mega nice. Okay, jeg skylder mig. Nice. Ja, jeg skylder mig ikke så meget god tid her. Slik den anden i øret. Lækkert. Det tror jeg lige, vi venter med. Det har jeg ikke rettet. Hey, mus. Har du ikke rettet ører? Ej, mus. Kommenter en modsatte køns billede, at han, hun er lækker på Instagram. Ej, hvad skal jeg gøre? Ej, shit, hvad skal jeg vælge? Hvad vælger du? Jeg slikker fandme i øret. Nej, mus. Det gør jeg simpelthen ikke. Klip noget af dine øjenvipper af.
Glem det. Jeg er simpelthen ikke. Det gør du. Det er du nødt til. Eller... Ej, jeg er bange nu. Jeg sidder bare og fruder på. Slik under den anden sko. Ej. Ja, det gør jeg i hvert fald. Gør du det? Ja, det gør jeg. Jeg klipper sgu ikke noget øjne med mig af. Skal jeg lige have min sko? Ja, det er min sko. Okay, jeg tror du er heldig i dag. Jeg har ikke troet din lort inden for de sidste 24 timer i hvert fald. Giv mig den sko. Ej, det er fandme ulækkert. De er fucking det klar. Gør jeg altså ikke der. De der sko, jeg kan svøre, jeg har brugt dem nonstop i måske et halvt år. De er... Er det lort, det der? Ja, det tror jeg. En fuld lort. Jeg bliver syg. Ja. Og hun tæller nu. 10. Nej, okay, 9. 3, 2, 1, nu. Ja. Ej, du løber ikke på der. Åh, sådan. Godt gået. Trækker jeg simpelthen 2. Og din mor er en stor fed ko. Ej, hvorfor skal man altid sige det der? Vi pakker ned. Tag en... Tag en teske i kulørsovs. Ja, det er det der brune noget, man laver, når man laver brune sovs. Lad os håbe den her er god. Please. Lad den anden spytte dig i munden. Mmm. Ad, du har lige slikket på min sko. Ad, lad være. Jeg smadrer dig. Ej, jeg kan ikke mærke det. Jeg kan ikke mærke det. Normalt vil jeg nok have blivet spyttet i munden, fordi det er dig. Men fordi du lige har slikket på min sko, og jeg ved, at min sko er klam. Så derfor så har jeg ikke lyst lige nu. Jeg henter det der kulørpis. Hent det. Livende. Ja, jeg gør det. Men hvorfor kom vi fra i den her historie her? Det der var, der skete, var, at jeg var en lille brot. Og der sagde jeg til den, det må du gøre det der, en lille brot. Og så sagde den, at det må skal du ikke bestemme over mig, og slet ikke overhovedet ikke bestemme. Mus. Ja, mus. Ikke meget mus. Ej, jeg kan ikke behøve at stå op. Hvad er der galt? Hvad der sker? Nå, man skulle lige åbne den. Rolig med den, okay? Yes. Rolig. Jeg skal ikke være rolig. Ja, for du nakker mig. Hvad der sker? Jeg forstår simpelthen ikke. A few moments later. Okay, det var det her, jeg kunne få ud af den. Kan I se den? Det er virkelig klistret. Åh, det smager ringe. 3, 2... Er det farligt? Altså, er det farligt? Nej, jeg tror ikke, det er farligt. Det tror du ikke? Du putter det i sovs. For det ikke være farligt. Fy, hvor sødt. 3, 2, 1... Nej, vent, jeg skal lige holde kæft, holde kæft. Hvad siger din mund? Don't try this at home. Føl for satan. Jeg er stolt af dig. Du blev slikket i hovedet, og du var lige... Det gider simpelthen ikke. Jeg vil gerne slikke dig i hovedet. Spis noget af den andens negl. Åh! Oh. Okay, jeg ved, hvad jeg vælger. Jeg vælger at spise din negl. Ej, mus. Vi har fået kassen frem. Hvor er lige sjove sager i. Okay, vi tager den her kæmpe grebat her. Okay, fordi Oscar ikke har sejt en lang negl, så har vi fundet et lille stykke her. Der er et stykke negl her. Kan I se det? Den kan ikke fokusere på det. Her, spis det. Det var lækkert, mus. Det kunne jeg gøre hver dag, mus. Og så bliver det sgu min tur igen. Vi har to. Hold den. Og så åbner vi den. Spis et løg. Kraft. Aldrig i livet gør jeg det igen. Spis noget, den anden har haft i munden og tyk på det. Og tykke på. Så jeg skal have tykket på noget, og så skal du have det i munden. Jeg tager noget, du har tykket på. Ja, sådan en lille chokoladekugle. Hvordan modtager det? Jeg spytter det ned i munden på dig. Hvad? Nej, hvad gør vi? Vi gør sådan her. Og så får du det i munden. Hvordan? Det ringer. Okay, rulle nu. Ikke meget. Ad, mus, du har tykket en hele stykker jo! Ad, nej. Spyt det ud på noget. Mus! Nej, sæt dig! Sæt dig! Ad, sæt dig! Ej, det er simpelthen... Kom så! Det var overhovedet ikke det, der slemt. Altså, det er jo klammer, hvis det var med andre end dig. Det er godt gå, når det er dig. Her, hold den. Ui, hvad er det? Hold kæft. Spis et råt æg, det kan jeg ikke. Oi. Sprøjt parfume i munden. Det vil du ikke. Du vil gerne drikke et æg. Jeg kan se på min hand, men jeg prøver. Rigtig lækker. Et lækkert æg. Ej. Ej, ej. Jeg har det virkelig stramt med det her. Ej. Ej. Ej, mus. Det kan jeg ikke. Ej, du kan ikke. Nej. Ad, mus. Mus, læg den. Ad, læg den, mus. Ad, læg den nu, mus. Nu er vi simpelthen nået til sidste runde. Det er altså afgørende nu. Hvad får jeg? Der er no way back.
Der er ikke flere chancer, ikke flere runder. Okay, den første er den er, vis dit første billede på din mobil. Og jeg har glemt, hvad det er, og det kan sagtens være noget fucking nederen, som man ikke vil vise. Pust en ballon op med næsen. Okay, det var faktisk nogle gode nogle, jeg fik her. Ja, det vil faktisk sige, at de ikke er med i den sidste her, som du får lige med. Okay, okay. Jeg viser det første billede. Det første billede, det er det her billede. Ej, det er et billede af mig, Elias, og en Humag-kampagne, vi lavede. Men for at det skal være lidt sjovere, så var det andet første billede, jeg havde, det er... Med bro, fordi Oscar, han er en lille fan. Vi var til et privatfest sammen, der mødtes vi, og vi var begge to sådan lidt semi-kendte i Danmark på det tidspunkt, så... Det tror vi går videre, ikke? Det billede for... Ja, han gav mig en drink. Okay. Jeg gav ham en drink, det var sådan, det var. Så er det min tur! Der er jo egentlig kun to tilbage. Rul en deo på tungen. Nej. Spring en ballon med tænderne. Oh, jeg skal altså ikke sidde tæt på nu, hvis du gør det. Jeg prøver simpelthen at springe en ballon med tænderne. Du prøver ikke, du skal gøre det. Vi har en ballon her. En ballon. Er den også rullet den her, eller? Ja, den er blevet rullet rundt med på gulvet, og fucking spejlet ind, og... Oh, Pikachu! Nå! Nå, er du okay? Ja. Nå, godt. Det var egentlig alt for den her video. Det var lækkert, mand. Tak fordi jeg var med. Og hvis du vil have en til Would You Rather med Oscar, så gå ned og like den her video. Gør det. Og så kan det være, at vi kan lave en til Would You Rather. Og vi har også lavet en video på Kender Du Det-kanalen, som vil være linket ned i beskrivelsen. Så husk at tjekke den ud. Så ses vi bare i min næste video. Vi ses. Okay, så jeg har fået nogle super, super lækre ting fra NAKD. Og jeg har selvfølgelig også skaffet jer en rabatkode, som vil stå her på skærmen. Jeg har fået så mange lækre ting. Og første ting, det er de her sko her. Og jeg synes, de er så cute. Og jeg har allerede gået med dem helt vildt meget. Og så har jeg også fået de her sneakers. Det er sådan en leopardprint. Og så super, super fede. Så jeg har også modtaget den her mega fede jakke her. Sådan blålig-agtig. Mega lækker. Og så har jeg også modtaget den her mega fine trøje her. Ja, det går bare højt op i halsen. Og så går den ned. Hernede i bunden, og så går det sådan lidt ud. Virkelig fint i hvert fald. Og så har jeg også modtaget nogle bukser. De her jeans, sådan nogle hvide nogle. Så har jeg også fået sådan en hvid kjole. Så det er sådan et bælte, man kan sådan have rundt om. Og så går det sådan ned i sådan et V. Så har jeg også modtaget den her bikini underdel. Og det er egentlig bare sådan en hvid en med G-streng. Super fin og sådan behagelig her på. Og den sidste ting, det er den her t-shirt, som går sådan lidt højt op i halsen. Og så står der The Streets. Og husk, der er links til alle de her ting i beskrivelsen, så kan I tjekke dem ud. Det er alt for den her video, og så ses vi i min næste.